Jeg var ikke helt klar over, hvad en ren er det. Hvad? Nej, jeg var ikke helt klar over, hvad en ren er det. Nej, det tror jeg da heller ikke. Det ser ud som om, man har en mokaplet ved øjnene. Det har han slet ikke. Er det en sort plet, den har, er det ikke det? Jo. Du går lidt styltemus, gør du ikke det? Ja. Piu, piu. Hvad? Det gider ikke at være ved dig, Svend. Det ser lidt fræk ud, den grå. Er du den kønnes mus? Hva? Er du det? Hvad render den grå rundt? Den ser ud som om den er... Ja, hvorfor er det den spilvæv i øjnene? Ja, det mus. Hva? Har du fået lidt spilvæv i øjnene? De er parat til at begynde at... Ja, nu render den rigtig på eventyr nu. Jeg kan vide, hvor langt de har været rundt. Hvor gik mor hen? Kom med der. Hun tænker, nu er jeg barnepiger. Hej, lille mus. Hej så. Hej. Det kan jeg godt holde lige nu. Ja, det tror jeg da. Det er fordi kanten er der, de tør ikke at hoppe over, eller hvad? Hey.